Hej og velkommen til Gode Apps til Børn. I dag vil jeg gerne lige vise jer en app, som jeg har anmeldt tilbage i 2014, som hedder Skriv og Lær HD. Jeg havde nogle kommentarer til det, og allerede sidste år der fik de faktisk implementeret de her ting. Så de lyttede, og det er jo vildt fedt. Men de er gået fra en gammel klassisk skrivemaskine til en bærbar, så der burde være sket lidt, og det er der helt sikkert. Så lad mig lige vise jer, hvordan den fungerer. Appen her, den har ligesom 3 hovedfunktioner. Som du kan se hernede i højre hjørne, så står der skriv. Du har mulighed for ord. Du har mulighed for ABC. Under ABC her, så skal du egentlig skrive bogstaverne, og du har mulighed for ligesom at score point og blive bedre og bedre. Og ellers så fungerer det jo med caps lock til, eller ej, så du kan kende, om det er store eller små bogstaver. Og når så du skriver, så kan du så se, lige under U og I, der kommer der, et 1-tal, for hver gang man trykker rigtigt. Har man brug for hjælp, så kan du trykke på den der redningskrans lige ovenover R'et. Så viser den simpelthen, hvad det er for et bogstav, der man skal trykke på. D. Du klarer det flot. Det er jo en rigtig fin måde. Under ordet der har du mulighed for at øve, og det er samme måde med at lave højscore. Så her skal du så skrive 9. Og når der det bliver, lad os sige, der er sådan et barn, der er mindre, som har måske lidt svært ved at finde ud af det, og gerne vil have lidt hjælp, så er der selvfølgelig redningskransen, hvor der står hjælp, som man kan trykke på, og på den måde, så får barnet at se, hvad det er. Men det er jo egentlig ikke meningen. Det er jo selvfølgelig kun, når der at de har det sådan ikke svært. Så en anden ting, der man så kan gøre, det er lige til venstre for redningskransen, der er der ligesom en knap med, en grøn knap med nogle kasser, hvor der står A, H og V for eksempel. Når du trykker på dem, så bliver der lige markeret, hvilke bogstaver, der skal bruges for at skrive lige præcis det her ord om den her ting. Og på den måde, så hjælper man lidt, men de skal stadigvæk prøve på at finde ud af det, hvorimod det er meget mere indgrænset. Jeg synes, det er virkelig, virkelig smart. Under skriv, der er du mulighed for at skrive på flere måder. Du kan vælge at skrive diktat. Skriv sætninger, som du hører dem. Og det vil sige, hvis man for eksempel sidder og hører et eller andet, eller du trykker her. Mit og mine. Ja, så skal man prøve, okay, mit og mine. M-I-T. Mit. O-G. Og. M-I-N-E. Mine. Hver eneste gang, man trykker på mellemrum eller enter, så læser den, det skal være lige efter et ord, så læser den det op. Hvis du derimod i stedet for trykker på punktum, så læser den simpelthen hele sætningen. Det der er rigtig godt ved det, er, at oppe i toppen heroppe, der har du kan se, at der er en blå prik helt oppe foran, hvor der står medium. Du kan vælge at gå over i vanskelig, eller du kan vælge at gå i let. Og det er jo klart, alt efter hvor dygtig barnet er, så kan de bruge den. Og så har du ellers mulighed for at sige, okay, jeg vil gerne træne begreber, verber, og der er alt muligt her. Der er vanskelige sætninger eller sådan noget. Og det er jo en rigtig god måde for barnet at øve sig på. En anden ting, det er at afskrive. Det er den gule her. Skriv af. Skriv de gule sætninger. Og så man er klar, trykker man på den. Nu står den op helt øverst, der kan I se under vanskelig, at den står under vanskelig. Men der har du så også medium og lidt. Så det er jo klart, det er lange sætninger. Men for dem er det jo egentlig at genkende det, og så skrive det, og på den måde vil de høre det. Men hvis de starter stille og roligt her med jeg og mig, ikke? Eller hvad det skulle være, hver gang du trykker på den gule afskrift, så skifter den. Og så er det ellers bare for barnet at skrive. D, E, De, O, G, og, O, S, de og os.
For eksempel her. G-O-D-E Gode. A-P-P-S Apps. T-I-L Til. B-E-Ø-R-N Gode apps til børn. Det synes jeg egentlig, den klarer rigtig, rigtig fint. Under valg, der med tandhjulet lige ovenover 8, der har du mulighed for at dobbeltklikke, og så kommer du ind under en funktion, hvor der er sådan, at du kan enten sige, at du vil gerne have, sådan, at barnet hører på bogstavlyde i stedet for, og du har nogle andre du har nogle andre ting. Så er der under tips her, der kan du så ligesom læse om, hvordan nogle af de her forskellige ting, de fungerer. For eksempel det her med mellemrum og enter, og hvis du skriver punktum og sådan noget. En app, jeg synes, der er rigtig, rigtig fin, og jeg tror helt sikkert også, sådan, at jeres børn vil få stor glæde af det. Vi har i hvert fald været rigtig glade for den herhjemme. Altså, Smilla, hun har siddet mange gange og siddet og skrevet. Så den er rigtig fin. Forresten. Når man så vil slette det hele, der har du nederst i venstre hjørne, der har du det der lille kryds, så sletter den egentlig siden. Lige til højre for det er der en mand og nogle linjer, så hvis du trykker på den. De og os. Gode apps til børn. Så hvis nu man skriver flere linjer eller sætninger, så kan du få det hele læst op. Og det er jo vildt sejt. Desuden så har du mulighed for at kopiere. Kopiert. Lim teksten ind i en mail. Det var så ikke helt på dansk, men det er en anden side af sagen. Så en rigtig, rigtig fin skrivemaskine, øvemaskine, der sådan, og en fed ting, som jeg også synes er rigtig godt, det er, at den har ikke brug for nettet. Det vil sige, at den skal ikke ligesom Siri og Google Talk, eller hvad der sådan den hedder, Now Google, skal den ikke på nettet og have det lavet. Her, når du skriver det, så er det simpelthen via selve appen, at den konstruerer lydene som gode apps til børn, de og os, og hvad der ellers må være. Så hvis barnet kan lide at skrive, lige læse, skrive, start, så er det her en rigtig, rigtig fin app. Rigtig god fornøjelse, og tak fordi I så med.